Og der er kommet en besked fra Astrid fra MGP. Velkommen til denne her video. Fedt, ja, det bliver super sjovt, for i dag er det mors dag. Og vi vil fejre alle mødre derude, og I har sendt sygt mange hilsner til jeres mødre, fordi I bare elsker dem. I helt op at køre, man. Og vi er helt op at køre over jer. Så nu laver vi en mors dag freestyle challenge. Så det vi gør, det er, at vi har tænkt os at spille noget musik. Vi har tænkt os at fyre den af. Okay. Så vi har fået et lille band op at køre. Lille bitte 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 band. Vi har inviteret Awesome Jens med på noget bas. Og Awesome Anders Bejle. Præcis. Spiller på en kasse. Rytmeboks. Hvad sker der med det? Det er sådan en karon, jeg kan alt muligt. Det er sygt. Du ringer bare. Og jeg har en telefon her, og lige om lidt tænder den, og der er alle jeres beskeder på. Så nu går vi ind og kigger. Jeg aner ikke, hvad jeg har skrevet, men det bliver mega sjovt. Så laver vi noget sindssygt freestyle, så sætter vi alle hilsnerne ud. Er I klar? Okay. Prøv lige at se, om I kan finde den. Find den her. Okay. Jo, lad mig lige starte med at fortælle. Vi har fået en besked fra en, der har en mor, der hedder Isabel. Hun siger, kære mor, du er helt vildt dejlig. Jeg kan lide dig også, når jeg bliver stor. Eller det skrev hun ikke helt, men det var så dejligt for det rim, hvis jeg lige brugte de der ord. Hun sagde, kære mor, du er en, som jeg holder af. Og det må du da nok forstå en skønne dag. Hun siger, tak mor, fordi du er min mor og ingen anden. Jeg kan mærke, Putti Lubi Mango, hun ikke er på spanden. Eller hvad der er hendes navn, det er lidt underligt. Vi prøver at se, om vi kan gøre noget mere gavn. Der er en, der siger, kære mor, se ja. Hun siger, hendes mor, hun hedder Eva. Hun vil bare gerne sige tak for alt, hvad du gør ved mig og mine brødre. Prøv lige at høre, det bliver sprødere, når vi fyrer op for de ting. Jeg ved ikke, om hvad jeg skulle gøre uden dig i mit liv. Det er det, som hun siger. Rebecca Nygaard Pedersen, en af de seje piger. Yes, hun siger tusind tak, fordi du er super cool. Yes, nu falder det lidt i hak. Og så er der også en anden, hvis hjerte det er så blød. Hun siger, min mor, hun er super sød. Ja, det er godt, og sådan der kunne vi blive ved. Lad os prøve at se, vi tæller ned. Og nu kommer der en af de rigtig flotte. Hun siger, hendes mor, hun hedder Liselotte. Og der er noget med at tage sin sok op fra hendes hund. Jeg ved ikke helt, om jeg kunne forstå. Okay, eller lad os se, om det er så godt. Det er noget med, at den der hund, den hedder Motte. Okay, vi prøver lige at fortsætte. Hvad siger til dem? Vi skal lige se, om vi skal gætte. Nogle flere af de der dejlige beskeder. Men indtil da, så tager vi lige et omkvæder. Hey, min mor, min mor. Sygt. Der er ingen i verden som min mor. Min mor, min mor. Ha, ha. Ja, ja, hun er ordentlig. Min mor, min mor. Der er ingen i verden som min mor. Okay. Hey. Aha, ja. Okay, lad os se, hvor vi var nået til. Nu fik jeg startet en anden video, ikke så fedt. Men lad os gå tilbage, så kan vi få smag på de der beskeder, det er ikke for snag. Åh, hvor var vi kommet til? Det bliver fedt nok, når vi kommer der igen. Yes, okay, det var det meste af det, vi skulle lige gætte. Der var noget med en, der hedder Mette. Der er ingen, der kan bestemme. Du er helt vildt cool, og jeg kan være alene hjemme. Det er noget, Marie Mil siger. Også en af de der rigtig dejlige piger. Og så kommer der en anden med de flotte ord. Hun siger, hej med dig, usøde Anne mor. Du er så dejligt, helt vildt cool. En ud af en million, du er en dejlig inspiration. Ha! Og så er der en, der hedder Dan Rask. Han siger, prøv nu lige at høre, det bliver frisk. Fordi hans mor, hun hedder Bente. Hun er en steg, jeg kan slet ikke helt vente. Til vi læser videre, så kommer der en, der siger, jeg hedder Martin. Og det er noget med, at han er helt forstanden. Han har en dejlig mor, hun hedder noget med handen. Og så lad os se, om vi kunne blive en smule mindre lam. Vi tjekker også beskederne inde på Instagram. For der er kommet noget rigtig fedt, hvis vi kan finde det. Det kommer lige om lidt. Yes! Lad os se det ske. Og der er kommet en besked fra Astrid fra MGP. Og det er da dejligt, hun er super cool. Lad os se, om vi kunne få det op og køre. Det kunne blive super dejligt. Hun har den bedste mor, hun leverer varen. Vi siger lige hej til Karen. Og det er jo fint, hendes mor, hun er sej. Lad os se, om vi kunne lave en lille bitte leg. Og det er jo klart, at der også er en mor, der siger, hvad sker der med min dejlige Anna-piger? Okay, det er klart, du er rigtig pæn. Og jeg synes, det er fedt, lad os tage omkvædet igen. Min mor, min mor, vi sender hilsner til din mor. Præcis, til din mor, ja. Ha, for det er jo mors dag, ja, ja, det er jo mors dag. Min mor, min mor, vi sælger hilsen
var altså mange fede beskeder her. Det var helt sygt. Tak for alle jeres beskeder. Tusind tak for det. Tak fordi vi måtte få lov at give dem videre. Og hey, ja. Skal vi lave en freestyle challenge igen? Altså bare en ny en. En ny en. Altså jeg synes, det var mega fedt. Jeg synes, det var også fedt. Det var helt sygt. Det var mega fedt. Det var pisse sjovt. Okay. Hvad skal det så handle om næste gang? Det kan I bestemme. Hvad skal det handle om næste gang? Prøv lige at finde noget fedt, så laver vi en ny freestyle challenge. Tak fordi I så den her video. Hip Stop Hop er det sygeste shit. Det er hip hop for børn.